Er I klar til noget benhård fisting? Fisting? Ja. Bare lad være med at spørge. Det er klart. Ja. Vil en eller anden ikke godt skide Bornedal i munden? Jeg gider i hvert fald ikke skide ham i munden. Kølling er bare koste, der fejrer med koste. Jeg er i besiddelse af dokumenter, der beviser, at grevinde Alexandra er spion for det kinesiske kommunistparti. Grevinde Alexandra skulle sendes østpå for at høste ris. Vi kan takke muslimerne for global opvarmning. Otset Jani er bedre kendt som Odsel Jani. Internetporno er ugydeligt og skulle forbydes. Personligt finder jeg det også frækkere at sidde og nulle mine diller i bussen gennem et hul i lommen, eventuelt på vej i kirke.